Der er nogen, der slås her. Spændende. Oh, det er en elite. Han klatrer op i taget. Jeg fik ham ned, han døde. Han klatrer op i træet. Nå, det er dig. Var det, er de alle døde? Ja. Bro, han klatrer op i træet. Hello, brother. Åh, han har meget her. Ej, det er bare iron, det hele sådan. Jeg vil bare ligge til ham, ikke? Tag hans mad, selvfølgelig. Lad os se, om der er noget thick leather, eller vi mangler jo ikke rigtig noget. Nej, der er kun noget hide og sådan lidt. Ja, vi kan bare lade det være til ham, kan vi ikke? Der er to, ja, eller hvad? Ja, bro, jeg fik ham imens jeg klatrede. Jeg gemmer det lige.